Hej så YouTube. Se her. Som I kan se, så er en lille tøj på i stedet for blåt. Ja. Jeg har sådan forskellige farver tøj. Men jeg har tænkt mig at lave en Skyblock Let's Play, hvor jeg får gæster ind nogle gange. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg tror lige, det var noget meget ikke. Eller fandt ud, det var det. Men jeg bliver ved med at gøre det her. Indtil at internettet... Okay, mit internet, det var lige... Det var mit internet, så jeg kan finde ud af det. Hvad er det? Der står et navn deroppe. What? Et navn. Hotja! Bent, er det dig? Ja. Hvad laver du her? Nå, det er så mange liv, du har. Du har 10, og jeg har 10. Nå, men... jeg hørte, at du ville starte en serie, så... Mens du tog flyet herover til den her fordumende lille ø, der sne jeg så med dig. Har du været i min taske, som er en kiste? Hvorfor Ja. egentlig? Okay, jeg har 6 stykker træ her. Skal vi så ikke bare gå i gang? Jo. Vi er DK Gaming Bros, ikke også? Ja. Okay, vi skal starte med at få fjernet jorden. Det er det sværeste. Mm. Jeg tager lige hurtigt alting, og så flytter kisten. Ja, og vi vil også have haft Jonathan med i den her let's play, men han har glemt sin Minecraft navn desværre. Har han glemt det? Ja. Jeg ved ikke, hvordan man kan gøre, men han siger i hvert fald som undskyldning, jeg har glemt. Okay, lad os... Okay, det er lidt svært. Fuck den provokerende bane, fuck den provokerende Iceland, den her. Heldigvis, der pisse meget jord på det her. Men vi bliver nødt til at hugge det. Yep, vi kan bare gøre det som Bender gør. Han er meget klog. Nå Bender, har du savnet at spille Skyblock? Jeg har savnet det her helt vildt meget, jeg har. Og som I kan se, så har jeg min samme mand på, bare i lilla. Men det er fordi, jeg har sådan forskellige skins, hvor jeg skifter farve på tøjet. Det er bare fordi, jeg gider ikke se en fra min tid. Okay, vent, vi bygger... Kan du begynde at bygge platformen større? Bare begynde at bygge. Men jeg synes ikke, vi skal spille alt det her dirt her så meget. Nej, jeg bygger bare hurtigt snart. Vi skal have en hurtig cobblestone generator. Nu er det, hun skal se. Simma, hvis jeg breaker den her... 2 sekunder, Bender. Bender! Følsomhed, det skal lige lidt ned, synes jeg. Jeg skal være forsigtig nu. Se, der var et gap. Jeps. Sige så Bender sagde et gap. Jeg ved ikke, hvad det er, men... Hvad sker der for det? Bender, din følsomhed er også bare psykopatisk syg. Høj. Eller det er Minecraft. Ja, okay, det er nok bare fordi det er her spille Minecraft. Kan det godt tænkes, Bender? Skal jeg begynde at bygge videre på platformen med vores dejlige træ her? Shit! Ja. Fik du en sapling? Ja. Har du en sapling? Tak, Bender, du har reddet vores liv. Vi skal nemlig bruge sapling til at overleve. Vi skal lige hurtigt lave vand. Bender, det kan jeg lige gøre. Altså, du ved, evig vandkilde. Det var også det, jeg laver, skal du ikke se det, mand. Fint. Der er noget, der vil se flottere ud og fylde mindre. Men så skal vi bare lige hurtigt hugge alt det her træ igen. Vent, jeg har fundet, men der er en ting, vi mangler. What the fuck? Simma, okay. Klar? 3, Ja. 2, 1. Sådan der. Hurray! Okay, hvor skal cobblestone generatoren stå? Har du noget lave, venner? Hvor? Det er dig, der har klaret det. Jeg var lige ved at falde ned i gabet der. Okay. Okay, Bender, jeg har en god idé.
gør sådan her. For helvede. Vil så med mig. Sådan. Okay, så Det prøver... er sand der. Okay, vi prøver. Det er så... Okay, jeg skal se, om jeg stadig kan huske, hvordan man laver det. Okay. Sådan her. Nej, Prøv at se vores naboer. vi nedskuer vores nabobønder. Okay, vi skal have lavet en cobblestone generator. Jeg vil begynde at lave mig et lille tæt lyn. Bender, se. Det er godt. Regnen reddede mig, Bender. Tag det lige igen. Tag det. For helvede. Ja. Bender, regnen reddede mig. Nej, Bender, det kan godt laves ud af træ, de brænder ikke. Det gør ikke, Bender. Nu skal det ikke være nede i jorden, eller hvad? Ikke lige nu, Bender, fordi at vi skal først lige... Okay. Bender, hvor mange blocks har du? Du kan lige give mig 2 blocks. Det er det eneste, vi har. Jeg har også 20 her. Okay, bare giv mig en af dem her. Nu skal vi ikke waste alt det her jord. Nej, det ved jeg godt. Det får vi brug for til crops og sådan noget. Og vi får brug for et træ. Bender, pas lige på lavaen. Hey, han går ned, Bender. Tænk hvordan det kigger. Åh shit. Jeg tror lige var jeg var i hvert fald med i døden. Men hey, simpelthen skal vi ikke lave sådan en her i morgen, fordi at det bliver kisset. Har du noget træ, Bender? Hvad? Har du noget træ, Bender? Nej, men jeg har en sapling. Plantetræ. Jeg vil plante et træ, som skal vokse så stort. Et op, hvor himlen bliver blå. På. Hvad siger du? Der skal jo ikke være copyright på. Shit. Undskyld. Nå, Bender. Har du noget... Jeg har brug for træ, Bender. Jeg har brug for træ. Har vi ikke noget ben eller sådan noget? Nej. Vel? Jeg har ikke noget boner. Jesus. Jeg skal plante et... Undskyld. Eller vi har brug for træ. Okay, simpelthen. Sådan der. Har du noget boner, Bender? Vi skal også bruge træ til at lave en... Bender, og vi skal også bruge træ til at lave en... Pickaxe. Så må vi bare play the waiting game. Play the waiting game. Hvor kan vi ikke snart? Jeg er nede i skur vores naboer. Screw them, man. Ja, jeg er oppe til vejen på. Det kan ikke være rigtigt, vi ikke har nogen boner. Hvor vi ikke have en boner? Et skilt. Okay, venner, vi har et skilt. Så lad os jo dødeliggøre stedet her. Sådan der, Peter. Det er perfekt. Det er perfekt. Iceland Sweet Island Sweet Island. Det er flot. Ja, det er vores ø hedder Island Sweet Island. Nej, det er bare i stedet for Home Sweet Home. Det er John. Hvad er det, en server? I beskrivelsen. Hvis I gerne vil spille med os. Vores ting bliver væk. Jeg har lige taget dem. Du er Bender. Jeg skulle rykke kisten. Kunne lige hurtigt tage lavaet. Ja, så får jeg lige hurtigt fat i crafting tables. Oh shit, ja, der var det. Vi er i hvert fald ude over. Jeg spørger, der må ikke ryge over, Bender. Ja, Bender, så skal vi have noget, der kan erstatte det, Bender. Oh shit. Bender, har du ikke en blok? Fuck. Har du ikke en blok, der kan erstatte det? En jordblok, for eksempel. Jo, jeg har. Har du taget med lave, Bender? Ja, jeg fik den lige. Jeg sætter den lige igen. Ciao. Ciao. Og i med buckets. Yep, den skulle vi nødt med. Det er allerede en hyggelig ø, vi har fået lavet os. Ja, som jeg siger, Island Sweet Island. Okay, Bender, vi skal sætte den her et sted, hvor den ikke lige går i stykker. Her. Sådan. Og kisten, den er her. I god og tryg behold.
med 20 jord og en spand, og spanden må vi ikke miste, ellers så er vi screwed. Okay, venner, vi venter, jer der ser med, vi venter lige, eller vi vender tilbage, når træet er vokset, fordi at, ellers så kommer det her til at være en kedelig episode. Ja. Men vi vender tilbage, når træet er vokset. Ja. Hej. Hej. Hej, så tilbage træet er vokset, eller nej, det er det ikke, vi har bare brugt 10 jord på. Ja, fuck det. Nå, skal vi op træet? Ja, jeg lige 2 sekunder. Okay, Bender han står stille, han står klar over det. Nå, Bender, nedstiger du eller hvad laver du? Nej, bare lige hurtigt AFK. Okay, kom så Bender, hjælp mig med at hakke træ. Men vi tror, at det her det bliver sådan en fast serie på vores kanal. Og hvis I ikke ved, hvad kanalen hedder, så vil Simon fortælle den nu. DK Gaming Brothers, eller Bros, eller hvad folk kalder det. Der står Bros, men I kan også godt kalde det for Brothers, hvis I ved det. Men vi inviterer også gæster med nogle gange, men for det meste så det var meget bedre, der er her på bloggen og hygge os. Det var spændende. Jo. Der er meget træ. Vi skal altså have en økspænder. Sten. What the fuck? Hvor bliver vi med at komme igen? Det kan jo... Og nej, Bender, vi skal jo passe på med, at der kommer monster i. Og vi mangler mad. Hvordan fuck kan vi ikke få mad, når vi skal farme? Vi skal have meloner. Okay, Bender. Vi skal jo det her træ færdigt, så siger vi episoden her slut. Og jeg vil lige nå for... Okay, så hakker jeg lige noget sten op. Okay, Bender, vi er ikke helt doomed, for jeg har fået en sapling. Der er en sapling her også. Fik den. Jeg fik et æble. Må jeg æde, Bender, for jeg er sådan halsum. Hvis jeg ikke må, så er det for sent. Jeg var sådan et svin, der bare æder alt bag på nærheden. Det her, det er sjovt nok, hva', Bender? Bare sidder på træ. Hvis man står op på et træ. Der er træ. 2 saplings har jeg. Jeg har også 2 saplings. Vi skal være fat i alt det træ, vi kan få. Alt det træ. Fuck, der er mere træ. Fuck, der er meget træ i det her træ her. Og det tog mig kun 2 bonus. Men det behøver jeg ikke se, fordi der var bedre et andet sted. Yep. Meget privat sted. Og hvis I hører noget nu, så er det bare Benders computer, der kommer over i og fucking noget. Eller kan du hjælpe mig med at hoppe det her ned? Hvad? Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har det bare med, at jeg skal slå med en hånd eller en økse til sådan. Tilfældigt. Okay, men jeg har 23 stykker træ og 2 saplings. Jeg har 4 planker og 2 Okay, venner, jeg har 64 og 36 planker. Okay. Så jeg bygger lige hurtigt en stenpickaxe. Ja, fuck, ikke en stenpickaxe, en træpickaxe. Så går jeg bare i gang med at hugge. Okay, venner. Og så noget andet, jeg også lige skal. Se, venner. Hey, Simme. Ja, jeg har Er der meningen, der skal være... Nej, er der meningen, der skal være sådan et hul her? Nej, nu kommer monsterne. Nej, øen er så lille. Men Simme, er det meningen, at der skal... Nej, det er der ikke engang. Hvad er I med? At der skal kunne komme noget nedenunder. Nej, det tror jeg ikke hvorfor. Her er en god idé, venner. Så kommer monsteren heller ikke lige til at sådan her. Og så er det stadig mørkt. Nice. Prøv at se nu. Shit. Men vi skal bare få fat nogle fakler. Og så har jeg bare brugt... Sådan der. Okay, venner, så bygger jeg noget, som gør, at vi ikke kan hoppe ned i det. Okay?
Så har jeg bare brug for. Okay, så skal jeg bare gå til hans. Okay. Okay. Der er ikke noget lys nu derfor. Der er en god idé med dig. Snart. Prøv at se her, Simon. Jeg har fået en rigtig god idé. For helvede, lige præcis. Lige præcis. Okay. Det tror jeg sgu også, jeg har venner. Nej, nej. It was so close. Okay, så det her, det var vores opvindelse. Men hvordan fuck kan det så give? Vi vender faktisk lige på. Vi skal simpelthen... Sådan her, Peter, så får vi stadigvæk lys, så vi kan ikke dø af den. Hvad siger du til det? Jeg lader en lille arbejdsplads her. Ja. Se, så kan vi ikke dø. Okay. Ja, se, du kan ikke dø her. Se. Nej, se, vi er bare sådan døde. Sådan super med det. Jeg troede lige, det der brænde. Det var sikkert også brænde. Nu har du ikke noget vigtigt på dig, vel? Nej, jeg er træt. Masser af træt. Masser af træt. Totalt meget træt. Men det skal vi ikke. Spørg det ikke. Sådan, se hvad der siger. Nu så det kun nok ud. Okay, skal jeg plante et træ til? Ja. Den der træ er allerede vokset. Jeg skal ikke blive på bogen. Eller, har du nok sten til at lave en stenpickaxe? Og en ovn. Wow. Træet her voksede lige igennem. Eller vi skal bygge øen større, og det kan jeg. Okay, men kan du så begynde at hugge... Hvis jeg bygger øen meget større, kan du så begynde at, kan du så begynde at hugge træet? Ja. Og hvis jeg bygger øen meget større. Og Simma, vi skal huske, at det var sådan noget, jeg lærte i på YouTube, at hvis vi ikke vil have så mange torches og sådan noget, så er den bedste mulige måde at bruge slabs på, altså lave øerne med, fordi at dem spawner monstre ikke på slabs. Okay, men det kræver så også pisse meget træ. Det kræver Simpelthen, du får mere ud af slabs, end du gør af normalt wood. Skuldbinder, vi er bare fakler, fordi jeg har ellers lige begyndt. Okay. Jeg sagde det bare fordi, at hvis det nu bliver et problem eller sådan noget, men det er det ikke. Jamen hvis det er et problem, så kan det godt være, at vi skifter til slabs. Men jeg kan se, at det ikke er noget problem nu. Vi skal have noget charcoal. Vi skal også bygge et hus på et tidspunkt, skal vi ikke, venner? Jo, jeg laver lige noget charcoal, jeg tager lige 3. Det kan godt være, at vi får nogen fra MT Gameplay eller sådan noget med ind. Hvad siger du til det? Det lyder meget sjovt. Sådan, ja, jeg laver charcoal, du laver sådan noget her. Lækkert. Men arbejdspladsen skal blive ved med at være så lille her, fordi at, det er hyggeligt. Se, Bender, prøv at se, hvor stor øen er blevet nu. Men har du 3 stykker sten til mig? Vi skal have charcoal. Det har vi. Ja. Det var det, jeg sagde, jeg var i gang med at lave. Okay, så laver jeg nogle fakler, vi har 12 fakler. Jeg fik 4 dirt ud af... Venner, vi skal have en fakkel her.
til om aftenen, når du står og arbejder? Eller vil du hellere have den her, sådan det bliver hyggeligt? Nej, fordi der har du jo den der lille, der har du jo, for helvede, jeg kommer til at brænde fakkel. Nå, men der har du jo lavaen til at hjælpe dig. For helvede. Og brænder du, Bender? Nej, jeg døde bare, jeg var lige ved at dø af drukne. Det er fordi, at jeg gør sådan, at vi får mere jord og sådan noget. Nå, okay. Jeg tænker bare lige, hvordan fuck kan brænde. Og Venner, har du 3 stykker? 3 stykker, eller 2 stykker sten? Som jeg lige kan få, og 2 stykker. Det laver stadigvæk vand, ikke? Eller? Jo, men Bender, det der nede, det er fordi, at ellers så ryger vandet ind i, så ryger til ting, vi har hugget ind i. Okay, er der PvP? Nej, der er ikke PvP, det er godt. Bender ind i lavaen, det ryger ind i lavaen, hvis der ikke er hul. Okay. Sådan der. Men altså, der skal også være hul indunder. Men har du 2 stykker sten, jeg kan få, Bender? Jeg har 1. Okay. Og så har jeg en pickaxe. Hvorfor skal du gøre sådan noget? Jeg skal bare have en sten. Det ved jeg godt. Åh! Fik du en sten? Ja. Så giver den lige. Så får den her tilbage. Ja. Okay, jeg går lidt så du smider mig med tingene. Eller vi er ved at dø af at blive flået hen på en ø. Som du vandt i et tv-program, Bender. Og så... Det eneste du tænker på, det er at kaste sten i hovedet på mig. Det gør jo ikke rigtig ondt på dig, vel? Nej. Det kunne ikke være awesome. At du bare kunne smide stenene, og så er det faktisk gjort damage. Ja, det kunne være pretty cool, det kunne. Jeg skal se, hvor meget boner har vi. Jeg har 5 stykker. Hurra for mig, fordi jeg har reddet dagen. Simpelthen, du spildte 10 jord. Altså, det er god gevinst, der. Ja. Oh shit. Men vi gider ikke bruge mere jord på det. Så fra nu af, så må vi altså selv få det til at bruge på jer, for jeg har brugt resten af boner. Kan du købe jord i shop, eller hvad? Ja, det kan man godt. Men Bender, skal vi ikke bare holde os fra shoppen, Bender? Fordi at vi skal gøre det på rigtige skyblock-manier. Okay, det er kun fordi, at hvis vi har fået fat i noget jord, så må vi da gerne gøre det. Ja, så må vi gerne, hvis vi mangler noget vigtigt, det er ikke bare fordi det... Og altså ikke bare for sjov, altså hvis nu vi mister vores spand, så må vi gerne købe en spand. Fordi det er noget af det vigtigste, man kan bruge for. Det er kun de vigtige ting. Men når jeg hugger det her træ, skal vi så ikke lige sige færdig for den her episode? Jo. Jeg snart bare længe. Klokken er også mange. Ja. Vi sidder faktisk bare sådan mega langt. Vi sidder bare klokken lort om aftenen. En fredag aften. Sådan er gamerlivet. Ja, hurra. Ja, jeg ved godt hvad I tænker. Ej, nu går bladet med en økse, det er en psykopat, mand. Han burde kraftedeme ikke spille Minecraft. Han har betalt 150 kroner for et spil, og så hugger han bladet med en økse. Det tror jeg ikke rigtigt, de tænker. Nej, men jeg ved det godt, det er bare fordi... Ved du hvad jeg tror, de tænker? Jeg tror, de tænker, god episode, mand. Mere. I får en så. Nej, vi får teaser på grund af den video. Hvad skete der med charcoal? Det har jeg brugt, Bender. Nej, for satan. Det er godt, jeg har sat mere over. Okay, men vi siger tak for lige nu. Hvad blev der af sablingen? Nej. Hej hej. Hej.